forskel i årsmaterialet, det var fordi der er mindre tegnet her, men det, når jeg går lidt tættere på, så kan jeg godt se her, at det er bare tegnet. Fordi min blyantspids, den er blevet for bred. Det er faktisk bedre fra lang afstand. Ja. Ja, det er meget bedre. Jeg har ikke længere væk af, når du lægger ind på os. Men det er på grund af strukturen i træet. Jeg har lagt noget papir under, så jeg håber på, at det er fjernet. Tror du, strukturen i træet gør noget forskel? Jamen det er fordi den buer op. Prøv at se under den. Nej, men det er ikke bare strukturen i træet, altså, fordi den har de der små ujævnheder, når du tager en blyant. Hvorfor tegner du så ikke bare på 20 stykker papir i stedet for bare et? Det er også det, jeg gør nu. 20, det er lidt dumt. Hvorfor er Bare det sætte så? oversættet. Nej, 20. Det skal over det. Det er lidt for. Jeg ved ikke, det er noget andet. Det er Anders' sådan gemmer til pandordene. Jeg havde den lige med fra... Tage sig hive lidt længere. Jeg leder efter en tegning. Jeg kan forstå. Det var også langt. No brown. Free the titties. Også lidt picture og noget... Picture in this her. Ja, picture. Ingen boxershorts, så. Hvad fanden er det? Nå, det sidder lidt unge. Der har man stadig. Nej, fordi jeg skubber folk væk, hvis det. Det kan ikke have nok plads. Det kunne godt være. Det ligner det her. Det er nogle gange. Ja, det er ikke altid. Jeg har aldrig lagt mærke til det. Det ligner dig. Det går lidt godt. Bring it in for like. Det kender I det med at være sekteret? De der mange, der godt kender det her også. Mange, der sidder og gør og hvad det. Ja, det kan de jo ikke gøre for. Så mærker de andres. Det er det. Det kan de godt lide. Det er ikke sket. Jeg snakker stadig med mig. Hvad? Jeg snakker stadig med mine... Nå, er det den øverste? Den har jeg ikke læst. Nå, på gymnasiet. Det skal alle dem med festen.
kunne godt lige spise et stykke pizza. Jeg har lige fået det. Du har jo ikke Instagram. Her skal man. Hvorfor skal jeg ikke internet? Det var en min, der skulle føre dig fra. Ja, så til hvad? Det er en god lige. Nej, det er hun har kun så mange viewers, fordi det er derfor. Ja, lige præcis. Det er sikkert ikke, fordi hun er særlig god til det. Når dørmand spørger, hvor meget man har fået at drikke, ikke nok til at tage med dig med hjem. Nej. Det var det forkerte svar. 101 likes. Ja, det er også. Det var sjovt. Det er kun 10 siden. Det er et fedt svar. Det er sjovt. Nå. Det var hurtigt, sagde jeg. Ja, vi spidser lidt. Vi spidser lidt, ja. Vi spidser så bare heller ikke mere. Fuck, det klemmer meget ned. Det er meget ned. Det er fordi, den skulle jo tage en masse af. Altså det der med, at den så hvornår skal du tage den færdig? Ikke sådan noget, det ser godt ud. Hvis det bare er dig, så er det ikke bare dig. Der er ikke sådan en creme i. Så du det? Så går det kort, hvor det udvikler sig til det. Så du dommeren? Han gjorde? Nej, så du den gjorde? Jeg slår nu nu. Se det så. Holy fuck. Det er fucking sindssygt. Shit. Ej, nu bliver jeg sulten.
også mange meninger. Hvad er det? Det er lidt for meget, ikke? Det er over. Det er også. 600. En hver. Nå ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg hader sådan Det skulle jeg have gjort. det er du har lige nu. Du kan tjekke nuggets derfra. Det er som skal videre. Nej, det er fint. Så ringede ham der med bilmanden til ham der hyttemanden fra Digø. Han sagde, der var ikke noget på sådan her. Så sætter mig en rabatkode til det næste gang. På 15%. Det er da okay. Nå. Stadig. Hvem er det egentlig, der mangler at betale? Ja, det er fint. Står bilmer, så. Nå, det er hvorfor? Tager den igen så? Det kan vi gøre. På Pro i Studio kan du få gratis. Til at redigere i det. Så kan du få noget andet. Ja, den gider redigere. Det er bare noget, der sendes videre til. Skal vi ikke have tegnet et billede, der professionelt ud? Det kan noget få en power med. Det der tager okay lang tid. Vores billede tog 2,5 timer. Hvad? Nej, faktisk spidset den. Nej, Kasper, den går i stå. Nå, prøv må lige se, det har vi. YouTube? Ja. Nå, okay. Så kan du søge på billede med en link. Det kommer ikke frem lige med det samme, når man bare søger på billede. DJ Lindgaard til Bønningen. Jeg har min Jeppe, der er min fætter. Nej, okay. Den er der ikke. Prøv at se på cykelplan, så kommer den på den. Cykelplan? Min, ja, bare cykelplan. Hvad er der cykelplan? Den der. Bare den lille. For det der, det stod der. Den tegner teknikken udefra. Okay. Ja, det gør. Det er ikke fint. Den er ikke at tage en færdig. Så du kan samtidig med at tage en cykel. Den er sæt. De bliver ikke spidser helt tiden. Det gælder. Vores den koster. Vores bliver en, du kan se en skid af noget. Den er bare, den er næsten i bunden. Stort set. Jeg tror, de stopper den lige. Nej, den er ikke i bund. Den kan sgu, nej, den kan komme meget højere. Du kan se spidsen, den dut der. Ja, ja. Kom så langt nu. Jeg tror kun kommer sådan 1 cm op. Men altså, det var bare fordi, at jeg redigerede den derinde, fordi den var Ja. så til sidst skulle jeg bare lige ind på det, når den er færdig. Så kommer den ind til det zoom ind, så man lige kan se, hvordan den er. Okay. Nice. Og så vil jeg bare lige stoppe den. Prøv at se. Ja, jeg skal se den op. Kan du se den? Det får jeg lige dårlig. Det er en... nej, du skal ikke spole i den jo. Nej, ja. Så får du hele, så får du hele, så får du ikke blottet. Nej, det går nok. Jeg tror, det er okay. Så meget til det. Men det kan også godt. Hvorfor du stemt? Jeg har stemt den oppe, men I kan sagt. Det kan vi ikke. Det kan vi sagt. Så hvis du går på pause, Eller bare lige foran, så sker der. har du Rykken spidser. Nu knækker den blyant. Ja, nice. Jeg har også en adapter til SD-kortet. Er det ikke bare... Så ja, så kan du ikke engang tænke. Så kan du finde Er du færdig med at tegne? jeg har ikke lige slettet det, der er på. Frederik, er du færdig med at tegne? Må lige gå ind til den? Ja, jeg tegner ikke. Jeg gerne med at lave det. Så trykker du det her for at starte det. Okay. Så blinker der sådan en lille knap. Du ved ikke, derfor. Jo, det er jo lige præcis derfor, det er Cool. nice. Du skal ikke bruge den. Der er ikke nogen mulighed for at se, hvor... Det går ikke lige så langt op.
hjem til forskellige glæder. Så fordi jeg skiftede telefon, så jeg kan ikke komme på appen. Ja, I har været faktisk helt i bund. Så glem den, er det ikke noget at læse den på? Jo, men så skal vi downloade en update, og den update Det går 1,5 centimeter op. fordi den får jeg kamera over. Men det er fint nok, det er ikke noget. Nej, overhovedet ikke. Jeg har ikke altså godt grunde til... Men de går altså helt i bund med den. Også når I skriver. Hvad siger du? De går helt i bund, når I skriver. Det er det der med, at det skal den første gang. Hvorfor sætter I til at gå, hvor langt går I ned? Hvad er så op? Det er ret meget. Ikke særlig meget. 1 millimeter. Hvor meget mangler det, hvad jeg tegner? Ikke særlig meget. Det, jeg tror nærmest den sidste streg nu der. Men det der med, når den ikke spidser det hele af, Det er jo lige meget, at vi tager hensyn. Hvis I siger, at den ikke spidser noget af, så skal I jo køre lige så langt ned. det gør den nogle gange. Prøv at sætte den længere ned, så de gør den helt i bund. Ja. Den sidste der, tror jeg. Ja. Ja, tak. Sig den op og scan den med. Og så lige tage og filme den sidste, og så går vi hjem. Jeg tror ikke, vi får meget mere ud af at være heroppe i dag. Det er en god idé. Jeg tænker, at vi lige sætter den der i gang, imens vi er oppe på pand. Viser du den egentlig? Det stopper den. Og det viser den foran kamera.